korrekt. Så vi har lavet en hashtag, der hedder SOCDEB. Social debat. SOCDEB. Så vidt jeg forstår, så er det stort set ligegyldigt, hvad man gør, men bare man er enige om, hvad man gør. Ja, det handler jo bare om, at man grupperer de mennesker, der er interesseret i lige præcis den her debat. Ja. Så et første tweet kunne jo også være, der er 385.000 socialt udsatte, som koster 80 milliarder om året. 385. Den er allerede tweetet. Så skal den retweetes med det nye hashtag. Jeg synes, jeg vil hellere have en anden. 87% af de sociale ydelser ryger tilbage i middelklassens lomme. Sådan. Der er nemlig altid to sider. Og andre praktiske oplysninger er, at toiletterne det er herude døren til venstre op ad trappen. Det glemte jeg også, hvis der er nogen, der begynder at trænge. Så har vi også gjort det for at være ultramoderne og fancy i dag. Så har jeg fået en telefon heroppe. Så hvis der er nogen af jer, som gerne vil skyde noget input, men ikke selv måske lige har lyst til at markere med hånden, eller er bange for at komme til at glemme det, så sender I en sms. Nu skulle der være en tavle, den er der. Det kan vi kan skrive det op om lidt. 23 32 03 94. Kan I sende en sms til, hvis I har input til at sige, at nej, stram nu op, ikke? Eller spørg lige om det. Så sender I en sms til det der. Så bliver vi sådan en rimelig interaktiv. Selvfølgelig kan jeg også skrive små sedler med input og stikke koden op, når jeg er i en debat, så skal jeg se, om jeg kan huske at kigge ud og registrere. 23 32 03 94. Det står også i programmet, hvis der. Har jeg glemt noget nu? Er der nogen, der synes, jeg har glemt noget af det her faktisk? Det er godt. Jeg vil godt tage fat i at tage hul på debatten. Tak for jeres input. Men noget, der jeg tror, der går på tværs af alle sammen, fordi David, du var inde på det her med enkeltsagerne og dong-sagen og de der ting, som man kan identificere sig med, og som er enkle og konkrete. Men for nylig, det tror jeg alle sammen kan huske, der var en mand, som satte ild til sig selv ude for en jobcenter i Brøndby. Den historie døde, hvad, på 48 timer? Så er det slut. Har du et bud på, hvorfor sådan en historie? Fordi jeg har hørt nogen sige, hvis det var sket i USA, så ville man diskutere det endnu. Og nu har du selv været derovre. Men hvad er det, der gør, at sådan en historie dør så hurtigt? Fordi det er da rimelig voldsomt. Ja, for det første tror jeg ikke, at det ville have været diskuteret i USA. Det ville have været diskuteret nogen steder i USA, men USA er så anderledes end Danmark, så det næsten ikke giver mening at sammenligne det. Nogle gange kan man godt finde en debat, der bliver fuldt rigtig meget til, bare det bliver på samme måde i Danmark som i USA, men det skyldes, at mediebilledet er så kolossalt, at du kan finde nogle medier, hvor en sådan sag vil blive diskuteret. New York Times i USA har et oplag, der hvis man omregner til danske forhold, vil være marginalt mindre end Dagbladet Information. Så sådan er det nogle gange. Altså en lille avis som Information ville have, hvis man skruede indbyggertallet op i et oplag, der svarede til New York Times i USA. Hvorfor dør den der sag, og hvorfor dør diskussionen for eksempel i kølvandet på sidste uges begivenhed, triste begivenhed på bostedet nede i Sakskøbing, så hurtigt? Det tror jeg har noget at gøre med, en ting er medierne, kan jeg lige komme tilbage til, men den anden ting er det, som Lisbeth var inde på lige før. Der er formentlig ikke nogen i jeres kreds, der tænker på, hvordan man får den til at leve videre. Hvordan udnytter man en sådan sag nu og her, altså den dag den sker, eller dagen efter, til at sige, her kan vi faktisk sætte en dagsorden om det her emne. Eksempelvis ved at sprede den på de sociale medier. Jeg skal lige huske på, at danskerne bruger i dag mere tid end noget som helst andet sted på at søge oplysninger. Eller der, hvor danskerne søger mest oplysninger, det er på nettet, enten på mobiltelefon eller på deres computer. Hovedparten af den tid, de bruger på de digitale medier, bruger de på sociale medier. Det er simpelthen så centralt at komme ud med en debat der. Og hvis man har et stærkt hashtag, der handler om sådan en debat som det her, så kan man altså sprede en debat om et sådan emne meget hurtigt. Fordi medierne samler den ikke op selv. Journalister, skal man også huske på, for lige at sige lidt om medier. Journalister er et vældig stærkt symbol på det, som Lisbeth talte om før.
nemlig at man kan være blind for, hvad der egentlig foregår i en del af samfundet, fordi journalister generelt selv er højt lønnet. Det er derfor, at journalister interesserer sig så meget for boliglån og den slags. Jamen, det er det jo, fordi det er konkrete problemer. Det er derfor, at man interesserer sig mere for topskat end bundskat. Det er det langt hen ad vejen, fordi det er problemer, der er tæt på en selv. Man ser ikke det andet. Man skal gøres opmærksom på det. Så hvis jeg skulle sige en ting, som er problematisk, så er det nok, hvis det skulle. Altså, medierne har deres del af skylden. I har også jeres, fordi I ikke hurtigt nok melder jer på banen med konkrete baggrund for, hvordan man kan komme videre med en given sag. Robert, hvorfor greb du den ikke? Og er du til stede på Facebook for eksempel? Ja, det er jeg faktisk. Jeg er på Facebook, og det er jeg faktisk rigtig glad for. Men det er så lige meget i forhold til det spørgsmål, du stillede. Jeg vil sige, at mit svar på dit spørgsmål omkring det her, det er jo, at det er jo begge tilfælde, også fordi det er kompliceret at forklare tingene. Man kan sige, i hvert fald i den sidste sag var der jo en fagforening, der var hurtigt ude og gjorde opmærksom på, at det er uacceptabelt, at der er folk, der bliver slået ihjel, og det er det, vi alle sammen er enige om. Og så dør debatten også på det. Man kan håbe på, at nogle af de faglige organisationer eller andre sociale organisationer går ind og prøver at bringe den videre i de sammenhæng, der er, hvor man skal snakke med kommunerne om, hvordan kan man forebygge de her ting. Det er utrolig vigtigt, men det er jo kompliceret. Man kan tage udsagn 1. Jamen, alle de eksempler, der har været på, overfald og også drab over de sidste år, det var jo alle sammen eksempler, der lå efter 2008. Altså ting, som handlede om økonomi måske. Det kunne også være, at nogle af de her ting handler om, hvordan normeringer er rundt omkring. Det kan også handle om det, som bliver endnu mere kompliceret, hvis vi skal stille et spørgsmålstegn ved vores egen tilgang som socialmedarbejder til, hvordan vi gør tingene rundt omkring. Er der noget af det, vi gør i vores arbejde, som kan være med til at fremme konflikter? Og det er der jo, det er der dokumentation for. Og derfor så bliver det rigtig kompliceret, hvis vi skal ind og diskutere den slags spørgsmål i pressen. Så det er nogle af årsagerne til, at sådan noget her dør, tror jeg. Kompliceret. Lisbeth, jeg tror, hvis man læser din bog og kender dig, så er du jo også relativt kompliceret. Men alligevel så er der rigtig mange, der ved, hvem du er, og ved lidt om dig. Så hvordan kan det så være, at din historie er så kendt, når tingene sådan set er så kompliceret? Jeg tror, jeg har ramt en tid. Altså, en ting er at have en historie, en anden ting er at have en mission med det, men man skal også ramme en tid. Og jeg er ikke sikker på, at den har ramt på samme måde for 5 år siden eller for 10 år siden. Christian Diglo Jensen synes jeg er et godt eksempel på, at ham, som skrev Kun hvis det bliver sagt for 10 år siden, en fantastisk bog, men som i virkeligheden nok ikke fik den store indflydelse på i hvert fald politikken og lovgivningen omkring overgreb. Det er faktisk først inden for sidste par år, der er sket noget, så det handler også om tid og modenhed, timing, som er en udefinerbar størrelse. Men man kan sige, jeg tror, det der gjorde, altså man kan skrive en bog, og så bliver den læst i en periode, og så er det. Men altså, jeg har valgt at bruge den til at arbejde videre, og formidle andres historier, og i virkeligheden få sat ansigt på de her fortællinger, så vi forstår, hvad det er, vi vender ryggen til, når vi ikke gør noget. Og det er meget nemmere at vende ryggen til en statistik, end til et menneske. Jeg tror, jeg har lavet over 50 portrætter i Zornigs Zone på Radio 24/7, og forfærdeligt nok, så er der stadig rigtig mange at lave om mennesker på kanten. Det var måske også en meget god sætning, ikke? Det er nemmere at vende ryggen til statistik end mennesker. Ja, hashtag SOCDEV. Den skal du få helt gratis. Det var et spørgsmål. Det var ikke så meget et spørgsmål, det var lige så meget til det, Lisbeth hun siger der. Men altså, en af de ting, jeg har lagt mærke til, det er også måde, tingene bliver sagt og skrevet på. Altså, sådan rent mentalt. Hvordan er det, man når mennesker? Det tror jeg, det er meget med det, hvad du skriver. Det er måden, du skriver på. Jeg ved at ligge på min sofa i weekenden og læse min bog. Så du ved, hvad du taler om. David, det ligger jo også op til journalisterne, ikke?
måden tingene bliver fortalt på, historien bliver fortalt på, formuleret på, spragt på, konstrueret på og sproget. Jo. Men jeg kan sige, hvis nu jeg sad i et redaktionsmøde, og jeg hørte det, som Robert sagde lige før, men det sidste han sagde, og antager, at det er en journalist, der nu fremlægger sagen for, hvorfor vi skulle dække den der sag, så ville jeg sidde for enden af bordet som redaktionschef og tænke, det lyder godt nok kedeligt. Fordi det handlede om, hvordan fagforeningen indrettede sig, om bevillingerne var store nok, osv. Det handlede ikke om det, som jeg egentlig prøvede på at sige, jeg sagde sikkert ikke klart nok, nemlig hvorfor i verden har vi en situation, hvor der findes et menneske derude, der bliver drevet så vidt, som at han stikker ild til sig selv eller slår en anden ihjel. Det er det, der er den centrale diskussion. Det er det, som ville kunne rejse den her diskussion, og en følgediskussion af den ville selvfølgelig være, om bevillingerne var store nok. Men jeg er nødt til at komme den vej rundt, fordi hvis vi starter med den anden side, med hvilke tallene, skal de være meget præcise, ligesom Lisbeths Barfød skal være overraskende. For det er sådan et eller andet milliardbeløb, er meget svært at gøre konkret til en historie, som interesserer nogen som helst. Jeg er helt enig. Det, som jeg prøvede at forklare, det var jo netop ikke spørgsmål, hvorfor er det, den dør? Det dør, fordi det er det her, som bliver sat i tale af fagforeninger og andre. Okay. Og derfor så bliver den historie, som er den vigtige, altså et menneske bliver dræbt, eller et menneske, som brænder sig selv, den bliver sekundær. Ja. Og derfor så er der nogen, der tager historien over, og så dør den. Fordi det var den analyse, jeg prøvede at lave. Så det er så helt enig. Okay. Men det lyder også, som om du selv synes, at det er ekstremt svært, Robert, at lave den der, hvad skal man kalde det, skarp vinkling, som gør, at det bliver forstået. Eller gribe de der kroge, der dukker op som en mand, der sætter ild til sig selv for en jobcenter i Brøndby, og så prøve at fremprovokere, skabe debat på det grundlag. Ej, nogle gange kan jeg sådan set blive rigtig sådan lidt træt af dem, som farer i blækhuset eller i fjernsynet for at analysere en given situation ud på en enkelt sag. Det kan jeg godt blive lidt personligt sådan afmagtsfuld i forhold til, fordi at det nogle gange så bliver en skævvridning i forhold til den problematik, der er. Der kan det være, som jeg også siger, svært at gå ind og analysere nogle af de diskussioner, hvis man for eksempel skal op mod fagforeningen. Men David, sådan noget som fattigkarinen er dog Robert. De to kroge, som var meget, meget ekstreme at hænge op på. Men der kom vel noget, der nuancerede, altså de forskellige lag, som rullede igennem medierne, fordi mediebilledet er blevet så nuanceret. Der er forskellige medier, der beskæftiger forskellige journalister med forskellige interesser. Så det, at de starter, gør vel også, at man får noget af det, som Robert gerne vil have undervejs i den debat. Jeg er ikke sikker på, at Robert gerne ville have den debat, og den måde, den sluttede på. Jeg er jo enig i, at det her det var et problem, der startede med, at Özlem Cekic bare sig ualmindeligt dumt med at komme med en person, der ikke passede på den dagsorden, hun gerne ville have. Det er uklogt naturligvis. Den debat har jo, efter så vidt jeg overhovedet kan følge den, ført til, at der er en større forståelse blandt flere mennesker i Danmark for, at ydelser til folk, der er socialt udsat, er for store. Så den er i virkeligheden blevet omvendt. Altså resultatet af den debat har jo ikke hjulpet socialt udsat, den har skadet socialt udsat, den har skabt en politisk diskussion, der er, at det faktisk er mere i orden, end det var før, at sige, at Robert er doven og Karina er virkelig ydrig. Det er derfor, man skal styrke sine tal også. Ja, og derfor vil jeg også kommentere det, du sagde før. Man er nødt til at sørge for, at man sætter Özlem eller andre bedre i stand til at komme med eksempler, end det var tilfældet her. Eller også, så kan man sige, hvis det virkelig var rigtigt, hvis det virkelig var nogen, der havde kommet til Özlem Cekic og sagt, det her det er den værste situation, vi kan have i Danmark, så er der jo et andet problem og en anden diskussion til fat. Jeg vil gerne forsøge at prøve at indhente noget af den tid, vi startede for sent på. Så nu er nogle af de øvrige også kommet. Carsten Kismeier, velkommen til dig. Maja Berlau, velkommen til dig. Du vil gerne sige noget, hvis du gør godt, du får også masser af tid senere. Det var bare goddag. Til den konkrete diskussion om det her med, hvad stiller vi op, når der opstår sådan en konkret sag som nede på Saxenhøj, eller hvor Robert siger, at så bliver diskussionen lukket ned af nogle faglige organisationer, går ud og siger, at det er forfærdeligt, det må ikke ske, eller så på anden vis. Bare tilbyde det perspektiv som en faglig organisation, der lige har stået i situationen. Altså, det er jo ikke sådan, at 3 kvarter efter, at den episode opstår, og vi så har fået rullet hele situationen op og kender alle detaljer. Altså, det er jo ligesom det, der er. Jeg blev stormet af journalister med det samme, som ville i kontakt med alle medarbejderne, pårørende, som ville kende det detaljerede forløb. Og sådan er det jo ikke. Altså, ikke engang politiet er jo bevidst om den situation på nuværende tidspunkt. Så det er sådan mere for at sige, at der er også noget døgnflue i det her. Altså, hvis man ikke er parat med det samme til at kunne levere meget detaljerede beskrivelser, så dør historien også.
Og man kan jo ikke gøre andet i den situation, end også bare at være rystet og sige, at vi kan ikke sige noget på nuværende tidspunkt. Også fordi, at der er nogle mennesker, der skal tages hensyn til. Ikke mindst den pågældende, som stadig